Hej alle sammen. Det her er min contest afslutning med min top 5 af intros. Ja. Men der kom ikke så mange intros endda. Der kom 8 intros. Men det er også nok til at lave en top 5. Så er det fint nok. Og ja. Let's get right to it. Den på, hvad er det? 5. plads har vi ham der danskeren med denne intro, som der kommer her. Meget fed intro, som ham der danskeren har lavet. Men nu skal vi til nummer 4. Og på 4. pladsen er The Wolfie. Skal se om jeg husker hele hans navn. The Wolfie 3232. Bum. Håber jeg rigtig, ellers bliver det sådan lidt pinligt. Men ja, hans intro kommer her. Meget fedt intro, synes jeg. Men nu skal vi til top 3. 3. pladsen. Og på 3. pladsen er HDGaming.dk med den her intro. Surprise, motherfucker! Og ja, det var også fed. Jeg elsker den der effekt der, som der kommer på teksten. Altså sådan bølge fra side til side. Ja. Men på 2. pladsen. På 2. pladsen kom til noget. Ja. Tom FX med dette intro. Mega fedt intro, det er derfor det er 2. pladsen. Og nu skal vi til 1. pladsen. Og 1. pladsen er lavet af Toxic, tror jeg man udtaler det. Jeg har ikke fundet ud af at udtale det stadigvæk, men ja, Talker. Ja. Her kommer det. Det var så min contest. Færdig. Ude af mit råd. Ikke mere stress. Men ja. Så er der faktisk ikke så meget mere at sige, andet end alle dem, der har lavet intro. Altså, kom på top 5 er nede i beskrivelsen. Og ja. Så får Toxic en intro, vel? Ja. Så er der ikke mere at sige. Så ses vi i en anden video. Hej hej.